Hej alle sammen, velkommen til Krauses FIFA, og velkommen tilbage til endnu en gang, endnu en omgang, kan man sige, den her månedlige OSM-video, jeg altså laver på kanalen. Eftersom de er sponsor af min helt egen e-sports-organisation, Creative Gaming. Der er link til, hvis I ikke rigtig ved så meget om det faktisk, så har jeg lavet en video om det, hvor I kan høre mere om det. Ellers er der også link til vores, Twitter og whatever nede i beskrivelsen, så vi kan følge os. Fordi nu kommer der snart FIFA-turneringer igen. Der kommer en i Aalborg nu her den 19. maj. Så der kommer vores spillere selvfølgelig til at deltage derop. Så i hvert fald, hvis I ikke ved mere om det, så er der som sagt link til det nede i beskrivelsen. Ellers, så altså kort sagt, vores hovedsponsor af organisationen, det er dem her OSM her, som har lavet det her mega fede managerspil på mobilen, som jeg altså laver en lille sponsoreret video med en gang om måneden. Så ja, lad os egentlig bare hoppe direkte i gang. Jeg ved godt, jeg ikke uploader noget som helst på kanalen, og derfor er de her videoer også mega døde. Generelt er kanalen død, fordi man ikke, når man sjovt nok laver videoer, men det er sjovt at spille FIFA. Come on. Er der nogen af jer, der sidder og ser den video lige nu? Skriv ned i kommentaren, spiller I stadig FIFA, og hvis ja, spiller I så meget, som I gjorde engang? Fordi det tvivler jeg på, at der er overhovedet mange, der gør. Men whatever, sådan er det. Vi skal i hvert fald spille OSM, et spil, jeg faktisk synes er meget sjovt at spille. Og det er altså en helt ny liga, vi skal starte. Jeg kom til at starte en med Shaker 04, så glemte jeg at optage. Så den bruger vi ikke alligevel. Vi starter altså en helt ny liga op, fordi vi i sidste sæson med Chelsea ikke kunne det særlig godt, fordi jeg glemte at tjekke. Anyways, så ja, ved I hvad? Jeg synes simpelthen bare, at vi skal ind med det samme og ligesom have valgt et hold, vi skal manage i den her nye challenge, kan man sige. Nu skal vi jo prøve lidt noget andet igen. Vi har prøvet Chelsea, jeg har prøvet Real Madrid. Lad os prøve at se, hvad der ellers er. Vi kan prøve at gå op i forslaget her, i hvert fald plejer selvfølgelig at være nogle af de største ligaer. Vi kan se, at vi har både England, Spanien og Tyskland. Vi kunne prøve at kigge noget andet i Europa. For eksempel sådan noget som, ej, det skulle ikke helt. Alligevel, om skal vi ikke bare prøve noget, måske noget engelsk? Lad os prøve at se, hvad vi har i England, faktisk. Det kan være, der er nogle gode tilbud i hvert fald. Lad os gå ind og kigge. Dem, der er taget, det er Everton, United, Arsenal, Liverpool, City, Tottenham og Chelsea. Selvfølgelig de alle store. Sjovt nok. Det, der kunne være sjovt, det kunne faktisk være at tage Leicester. Skal vi ikke prøve at gøre det, faktisk? Lad os prøve at gå ind og tage Leicester City. Underskrive kontrakten. Let's go. Lad os se i hvert fald, hvad de har at komme med. Vi starter altså op her med 6 millioner. Hvad hedder det? De har coins her. Eller altså 6 millioner. Ja. Whatever coins det er. Hvad man kalder valutaen hen. Det ved jeg sgu ikke, hvad det er. Vi kan selvfølgelig starte med at kigge. Se her. Der er altså de her meget, meget standard to-do liste med ting, man skal gøre. Den allerførste ting, man kan gøre, det er jo sådan set bare at vælge de sponsorer, man vil have. Og det er jo meget enkelt, fordi vi vælger selvfølgelig bare de sponsorer, der er billigt, eller der giver flest, hedder det. Vi kan se, vi har Xbox, Baller, PS4 og Game Basics. Game Basics er altså dem, der har lavet selve OSM-spillet. Den kan vi tage som vores sponsor. På Nordsjøbyen har vi dem her Baller. De giver rigtig meget os. Dem tager vi også. Sydtribunen, Xbox igen, PS4. Det er sådan set Xbox, der giver flest. Okay, så dem tager vi. Og så til sidst Østtribunen, der har vi så Krøj Foundation. Okay. Så vi tager altså de fire som vores, hvad kan man sige, vores fire hovedsponsorer, eller vores stadionsponsorer. Det giver alle sammen sindssygt gode penge, faktisk, for at være ligesom på vores stadion her. Så det skulle sådan set, det er egentlig okay, synes jeg. Udover det kan vi gå videre til, vi kan også ude i stadionet, det har jeg ikke så meget brug for lige nu, faktisk. Vi kan jo sætte vores startopstilling, basically. Det er nok en rigtig vigtig ting at gøre. Der er lige hurtigt en ting, jeg også kommer til at gøre det ved den her video her. Jeg skal lige se, om den stadig optager, fordi den har det med at gå ud, når jeg optager. Det er pisseirriterende. Så jeg bliver med en gang imellem bare lige at kigge, og jeg kan se, den stadig optager lige nu, så alt kører, som det skal. Okay, er du klar til Cruise? Slut dig til en gruppe af managers. Spil sammen og kæmpe mod andre Cruise, okay? Det er noget nyt, der er kommet, må det så være. Det kan vi ikke kigge på et andet tidspunkt, ikke lige nu dog, men det lyder meget spændende faktisk. Vi skal altså ind og sætte vores holdopstilling her. Vi har altså Jamie Vardy op for en sindssygt højt rated, nice, sammen med Martes også, fantastisk. To fantastiske angriber, vi har foran. På midtbanen kunne vi godt have sådan en som, hvis vi nu kører, hvorfor har vi Jameson, han er mega low rated. Vi har, vi har Adrian Silva på midtbanen, så kunne vi jo fyre Ibora ned på den her plads, og vi har Ndidi også. Vi kunne egentlig godt bytte rundt på, ja, hvis vi nu stiller Al Brighton her i hvert fald, så kunne vi godt bytte rundt på Ndidi og Ibora. Jeg ved ikke, om det gør nogen forskel faktisk en in-game, men jeg føler, at Ndidi er sådan, den der lidt mere sådan tilbage i banen spiller, der vinder boldene, hvor Ibora er sådan lidt mere pasningsspilleren, ham der skal create stuff. Vi kan også se vores holdopstilling. Den skulle meget gerne være 4-2-1-2 diamant. Det er den også. Og vores bænk.
Jeg håber, vi ikke engang færdig med holdopstillingen endnu, faktisk. Vi skal også have, hvis vi nu kører med Fuchs herude, fordi Maguire kan sådan set også godt spille, men ham kan vi hellere have ind i midten. Så kan vi have Simpson på, højre bakken. Og så kunne vi have, er det Robert Huff, vi skal have, eller skal vi måske have Dragovic inden? Okay, jeg tror, vi tager Dragovic, trods alt. Og på mål skal vi selvfølgelig have Kasper Schmeichel, som sidder ikke engang på bænken. Han er helt der. Okay, så vi skal altså lige have sat vores bedste spiller på vores bænk lynhurtigt. Vi har, det skal være omvendt. Jeg kommer til at trykke forkert. Det skal selvfølgelig stadig være, Jakubovic på bænken og Schmeichel inden. Så forsvarsspilleren, der har vi Huff, og vi har Morgan af en gang. Okay. Morgan er ikke engang god nok, han er meget low-rated faktisk, i forhold til han er også kaptajn in real life selvfølgelig. Okay, midtbanespilleren, der har vi Amati, yes sir, og vi har Diabate. Jeg skulle sige Diabetes. Det er noget lidt andet. Og så har vi altså også de to angrebsspillere på bænken, Gray og Iheanacho selvfølgelig. Skide godt. Okay, nu kan vi så gå lidt videre lige hurtigt og tjekke, om vi optager, yes sir. Og så kan vi gå ind og tjekke nogle specialister, vi skal have sat op. Vores anfører, hvem skal det egentlig være? Skal det være... det skal vel bare være Schmeichel. Selvfølgelig skal det det. Danskeren, det danske bedst. Straffespark, det skal selvfølgelig varligt tage. Vores angriber, faste angriber op foran der, skal jo selvfølgelig være vores topscorer også. Det giver lidt sig selv. Frispark. Jeg ved ikke, har vi nogen gode til frispark? Det ved ikke rigtigt, man kan se, men jeg går ud fra, at Adrian Silva er lidt af en specialist in real life måske. Han kan vel egentlig også godt få lov til at tage vores hjørnespark. Eller måske Boda. Det kunne Boda faktisk godt. Så kan han tage hjørnespark med. Så har vi sådan lidt forskelligt. Okay, skide godt. Så langt, så godt. Jeg tænker, at vi kan få sat en taktik også, nu vi er i gang, hvis vi kører diamant. Vi vil måske gerne have lidt noget pasningsspil. Jeg ved stadig ikke helt, hvor meget det faktisk gør, om du sætter det her, om det gør nogen forskel, om jeg har valgt noget rigtigt eller noget forkert, eller sådan noget den stil. Det har jeg egentlig ikke så meget styr på, men jeg satser bare på, at det, jeg gør her, det er okay. Vi skal i hvert fald have vores angriber til at støtte midtbanen. Baks, måske ikke angribende baks, det er lidt for offensivt, men i hvert fald støtte midtbanen, og så kan vi også, få vores, det ved jeg egentlig ikke, om vi har lyst til. Egentlig er faktisk kunne sådan set godt være. Vi har Fuchs, og vi har Simpson. Det er jo meget sådan offensive-minded backs, eller der er faktisk mange backs nu om dagen. Men i hvert fald midtbanespillere, det kan bare være holdpositionen. Det er sådan set fint nok. Mandsopdækning. Ikke nogen offside-fælde på. Aggressive taklinger. Nødsløs. Normalt forsigtig. Ej, det skal i hvert fald være aggressiv, synes jeg. Vores presspil kan godt være sådan lidt op på 60. Luk modstanderen ned måske. Vi vil ikke så meget gerne have de her bolden, vi vil gerne selv have bolden meget, det kan være lidt angribende stil vi har. Og så skal det selvfølgelig også være, nu vi kører pasningsspil, så skal det selvfølgelig være noget højhastighedsaflevering. Og så kan vi sende nogle bolde op til, Jamie Vardy op foran nogle gange. Nu har vi lige det her problem, at jeg skal have den på præcis 60 igen, come on. Skal vi ramme? Nej, okay, vi rammer lige forbi, come on. Sådan der var den der, skide godt. Og vi optager stadigvæk. Fantastisk. Perfekt. Jeg vil sige perfekt og fantastisk på samme tid, så jeg sagde fantastisk i stedet for. Det er så godt ord. Så skal vi have trænet. Det der er ved træninger her, det er jo, at man skal huske at gå ind, altså hvis du sætter en spiller til at træne, og du så skal afslutte hans træning bagefter. Det skal du gøre, ellers så er han ikke en del af din startopstilling. Så lad os sige, at vi har sat en spiller til at træne, så jeg sætter Jimmy Vardy til at træne lige nu. Så kan han ikke spille sin næste kamp for os, uden at vi går ind og faktisk færdiggør træningen automatisk. Det er det, jeg har været meget dårlig til at gøre førhen. Så det er nok burde gøre. Burde være bedre til at gøre den her gang. Det er rent faktisk at sørge for, at vi kan få afsluttet trænerne, så vores spillere og spiller kampene. Så jeg tænker altså, vi starter med at træne, måske Martes op faktisk, i stedet for at gøre ham til vores stjerne, vores superstjerne helt deroppe foran. Midtbanespillere kunne jo passende tage en, som Adrian Silva. Få ham lige trænet op til 90 også, vil være meget passende. Forsvarsspiller, Maguire er ved at stige faktisk, så det kan vi jo godt sige. Hvis vi tager ham ind, så kan han lige få lidt ekstra stats også. Og selvfølgelig skal vi bare have Kasper Schmeichel til at træne. Det er vores første målmand, så selvfølgelig skal han jo have alle de bedste stats, han skal være trænet op. Så ja, nu er det så, vi skal kigge på. Okay, først og fremmest, hvor lang tid er der til, vi skal spille vores næste kamp? Der er hele 3 dage til nu, så masser af tid der. Okay, jamen så tænker jeg sådan set, at vi kan få kigget på vores transferliste her. Måske om der er nogle spillere, vi kan opgradere, hvis vi nu kigger inden hurtigt på vores startopstilling. Vi kan jo se, er der nogle spillere, der har brug for at få en opgradering. Nu kan vi se, at de 4 spillere er væk, fordi de sætter til træning naturligvis. Det er også okay. En spiller, jeg godt kunne tænke mig, det er måske en ny offensiv midtbanespiller, fordi Al Brighton faktisk er meget low-rated. Han er vores lowest rated spiller. Og så måske sådan en ny et par nye forsvarsspillere. Det vi kan starte med at gøre, det er at kigge. Okay, jamen, vi vil gerne have en bedre offensiv midtbane. Kan vi få nogle bedre offensiv midtbane for 6 millioner? Og det tvivler jeg meget stærkt på, vi kan, men vi kan jo altid kigge. Vi kan se. Nej, vi kan få Delph, men det er jo ikke ligefrem fantastisk at bruge sådan alle vores penge på, faktisk vi ikke engang har råd til ham.
ud over det, så det kan også være ligegyldigt. Se, lige snart vi kommer op ved sådan nogle, okay, du kan faktisk få sådan nogle som Lalana for 20 mil. Det er jo ikke engang vildt dyrt, faktisk. Jeg tænker, det vi gør, det er, at vi sælger nogle af vores andre spillere, vi nok ikke rigtig kommer til at bruge, så det kan vi jo gøre, passende gøre. Pause. Ja, vi optager stadigvæk. Yes, sir. Vi kan passende gå ind under vores hold her, og se, om der er nogle spillere, vi eventuelt kunne sælge. For eksempel Okazaki, Gray, Iheanacho. Vi måske kun bruge for en enkelt, to udskifter til angriberne. Så hvis vi nu sælger sådan en som Iheanacho, han er 82 rated. Lad os lige se, hvor meget cirka for 82 rated angriber ligger markedet på, fordi så kan vi jo passende gå ind og sælge ham. Hvis vi kigger på her, vi har en 81 rated Soriano til 17 millioner. Altså for eksempel. Så hvis vi nu, det synes jeg sådan set er okay. Så hvis vi nu går ind og sælger ham til, lad os sige, jeg ved ikke, 17 millioner, det er måske lidt for meget. Også fordi du har Lamella, som er sådan meget høj rated til 22 mil. Så jeg vil nok sige sådan noget som måske 15 millioner. 5 millioner synes jeg er meget passende, så har vi også gode penge at bruge bagefter. Så det kan vi jo sagtens starte med at gøre, hvis vi går ind på Iheanacho her. Får I sit transferliste for cirka 15 millioner. Er der andre, vi egentlig godt kunne sætte ind måske? Vi har også mange midtbanespillere, skal det siges. Men det er selvfølgelig ikke nogen, jeg bare alle sammen vil af med. Vi kunne godt sælge for eksempel sådan nogle som de her to hernede. Den kommer vi aldrig til at bruge. Lad os bare sælge dem for det laveste alle sammen, egentlig, tænker jeg. Så, fordi så kan vi lige så godt få nogle ekstra penge i kassen. Chilwell. Og vi kan også lige få sat Benaluan til salg her også. Så har vi også heroppe måske sådan en som James igen. Kommer ikke til at bruge ham aldrig nogensinde. Jeg tror ikke, at der er nogen, der gider at købe ham, men det får vi selvfølgelig at se. Fik jeg sådan lige en mail der. Whoopsie. Den cutter vi lige væk en gang. Og er det egentlig fint, ikke? Eller burde det måske også sælge? Ej, det bliver sgu for meget, hvis vi ikke har to midtbanespillere som udskiftere. Så jeg tænker sådan set, at det her, det er passende. Igen, lige for en sikkerheds skyld. Hvorfor får jeg så mange? Gå væk med alle de notifikationer. lad os lige gå op igen her. Vi skal altså spille om 3 dage igen. I den her liga her med en masse andre forskellige managers, så vi kan se ligastillingen her selvfølgelig. Vi er ikke gået i gang endnu, men det bliver spændende, når vi endelig gør. Men i hvert fald, så tænker jeg sådan set, det er eller mindre det. Vi har fået sat holdet op nu, vi har fået sat nogle spillere til salg, og så vil jeg selvfølgelig vende tilbage næste gang med videoen igen, hvor vi ligesom kan få opdateret, okay, hvordan går det for holdet nu? Vi har nok spillet nogle kampe siden, vi har også købt nogle andre spillere og sådan noget der. Så jeg vil i hvert fald holde jer opdateret med det. Men udover det, så er der så gerne at sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen endnu en gang. Jeg ved, det her også er det eneste, jeg laver, og jeg vil inderligt gerne lave noget mere med FIFA, men jeg spiller bare ikke spillet. Så jeg ved ikke, hvad det kunne være. Igen, Pro Clubs er den oplagte mulighed, men you know, Pro Clubs, altså, det tager lang tid at redigere, og jeg har lavet den i så lang tid. Nu må vi se, hvad der sker i hvert fald, men jeg vil rigtig, rigtig gerne uploade noget mere for jer, for jeg ved, der er stadig mange af jer, der godt kunne tænke sig at se med, og jeg kunne også tænke mig at lave noget video, så jeg kan ikke love noget som helst overhovedet, men nu må vi se, hvad der sker i hvert fald. Men til jer, der har set den her video og ser mig stadig på kanalen, tusind tak for det. Jeg sætter så utrolig stor pris på det. Hvis jeg har en nyt video, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.